vi gik jo i samme børnehave. Så vi på det tidspunkt var vi jo sammen hver dag. Altså, både i hjemmet og uden for hjemmet. Og vi har også i mange år haft de samme venner og sådan noget. Så det holder stadigvæk ved. Så vi har lavet en masse ting sammen. Jeg tror altid, mig og Kevin har været... Altså, vi har altid været sammen. Vi tog med mig vores far ud og se på ham spille fodbold, og var en del af det, ikke? Og var med ind i omklædningsrummet bagefter. Så vi havde allerede fået den følelse, da vi var... Ja, være en del af det miljø, kan man sige, da vi var unge. Så jeg tror, det var en naturlig del af, at vi ligesom også skulle bare gå den retning. Vi vidste selvfølgelig ikke, hvad det ville bunde ud i, men det var meget naturligt, at vi ligesom lagde en masse energi og kræfter i det. Jeg kan huske, at jeg var nede ved ham en gang, faktisk før jeg tog til Norge, i ja, nærmest en måned. Så der er, hvor jeg boede ved ham, og vi ligesom ja, slap af, hyggede og havde en hverdag sammen. Så jeg fulgte med ham, hvad der skete i Esbjerg, og selvfølgelig nu her i Brøndby. Så. Har du nogen fornemmelse af, hvor meget han følger med her? Nej, ingen idé. Men jeg ved, han holder øje. Det ved jeg. Jeg ved, at både klubben og byen er vigtig for ham, så helt sikkert, han holder øje med os. Men det er jo lidt sjovt, at vi skal første gang komme til at spille mod hinanden. Ikke? Det er lidt sjovt, og vi driller lidt hinanden om, hvem der nu skal vinde, og hvordan det kommer til at gå. Men det bliver fedt. Det bliver sjovt at spille over for ham, og det bliver sjovt at spille på Brøndby Stadion. Ja, det bliver en svær opgave, og det bliver et andet pres, vi får kommer på os derovre. De kommer til at komme med rigtig mange fans, og generelt også, at de er garant for at virkelig sætte pres på deres modstander og på deres hjemmebane. Så det bliver en rigtig tof kamp med et rigtig højt niveau, og vi skal bare gå og gøre vores. Og vi har en gameplan, den skal vi holde os til, og så skal vi sørge for, at vi står sammen over, helt sikkert. For det bliver en svær kamp.